Og velkommen tilbage til min kanal. Vi fandt ud af i sidste afsnit af Fra Fattig til Hytteliv, at der var Finkebøl Overdrevs dyrskue. Så jeg tænker, at det skal vi i dag, og der skulle man have en høne med. Eller høns, hane. Det ved jeg ikke. Jeg tænker, at vi tager en af hønerne med, for dem har vi to af. Dem købte vi i sidste afsnit. I sidste afsnit, der fik vi købt høns. Endelig. Vi fik købt en stor skraldespand herovre. Så vi forhåbentlig kan dykke efter indretning her. Eller måltider, fordi at forrige gang, der fandt vi faktisk en masse bær og sådan noget, da vi dykkede efter måltider. Og så fik vi denne her drivhus. Skal vi lige gå lidt tilbage. Vi fik drivhus. Så vi forhåbentlig har planter hele tiden, fordi det skulle gerne gøre, så at vi kan have alle planter i sæson hele tiden. Så det krydser jeg fingre for, at det virker. Vi har fået lavet en lille bålplads her, så vi kan få lidt madlavningsfærdighed. Og vi har fået en lille hytte. Der er godt nok håbentlig et toilet indeni, men det er simpelthen fantastisk. Så vi har solgt vores lille tissebusk, som stod her og har lugtet. Fantastisk. Vi har fået plantet en koplante, som vi også koplantebær, som vi også fandt i skraldespanden. Vi har fået en bistade, så vi kan sælge lidt voks og honning. Jeg har aldrig lykkedes med at blive gode venner med de her bier, men det kan det i hvert fald blive det nu. Og så tænker jeg, at vi skal have nogle af de her kæmpe afgrøder også plantet. Men den der dyreskue, den er jo startet, så vi skal til derover. Også derfor, jeg ikke har trykket play, fordi den er startet. Så det vi skal i dag, det er, at vi skal til dyreskue. Vi skal have solgt nogle af de planter, vi høstede sidste gang. Vi høstede en masse svampe. Også nogle charmerende svampe. Her fra vores lille have. Men det er kun, jeg tænker, at vi skal forhandle med, vi skal bruge om prisen med købmanden først. Fordi så mener jeg altså, at man kan få mere for tingene. Og det vil jo være fantastisk. Når vi kommer tilbage fra dyrskud, skal vi også have passet haven. Vi skal have vandet det hele. Vi skal have de her kæmpe afgrøder. Og ja, vi har forresten også fået de vilde fugle. Så dem skal vi lige blive venner med herovre. Og så kunne jeg godt tænke mig en sø. Vi må se, om vi når det hele. Altså, nu skal vi altså afsted til det dyreskue. Jeg tænker, vi skal have den hvide høne med. Vi har to høner og en hane. Ja, vi har udklædning. Skal vi ikke give den på? Vi stopper lige alt det her. Men hvordan? Hvordan tager vi den med? Handlinger. Placer i inventarliste. Det prøver vi lige, som vi kan. Haps! Ej, se hvor fin den er. Nå, lad os skynde os og komme til dyrskuet. Rejs til Finkebøl Overdrev. Vi skal ikke have nogen med, vi tager bare afsted selv. Så, Camilla, lad os tage afsted. Det bliver spændende det her. Jeg har ikke prøvet det før. Man kan også aflevere et æg, men eftersom vi lige har fået høns ud, så har vi altså ikke lige nogen æg endnu. Så det er det her, vi starter med. Ej, det bliver spændende at komme til det her. Det kan godt være, at jeg en af mine andre afsnit har, i min anden serie har været derhenne, men det har jeg altså ikke i den endnu på det her tidspunkt. Vi er ved Nissens Kro. Og så er det element der lige her. Ej, hvor fedt. Hvad gør man så? Vi pauser lige. Der står noget her.
Følgende genstand blev returneret til enten din tømmers eller husholdnings inventarliste efter at være efterladt på en anden grund. Træjakkesykkel. Ej, det er den røde cykel, som vi fandt i containeren. Den er lige her. Fedt. Nå. Hvordan gør man med den her høne her? Hvad er det, der er høne til? De sidder på dem her. Skal vi også gøre det? Kan man ikke have et æg nu? Herovre. Indsendt bidrag. Og det er jo faktisk os selv, der har strikket den hue, som vores høne har på. Er det dansetid? Og vi har vores udendørstøj på. Hvid høne. Vi har kun den. Den har ikke noget navn. Det må jeg lige hjælpe mig med at finde et navn til dem. Så, ej, se vores høne. Hvor er den sød. Vi tager lige det her ned. Nej, se vores fine høne. Og bare se, hvor stolt hun ser ud. Det er min høne, der ligger der. Den har jeg fået råd til nu. Kan man godt snakke med den. Snakker om teknikker til at pusse fisk. Har den det godt? Den er tilpas, den er ren, den er mæt. Leg med hvid høne. Kan man godt det, når den sidder der? Zorbavina. Kukuk. Hello. Tomoy. Hvorfor er hun sur? Hun sur over vores høne. Eller er det fordi, det er ballade nærmest? Det gider vi altså ikke. Afslut højtiden tidligt. Ja, tak. Nej. Hvad siger hun? Nogen siger, at hønen har hakket dem. Måske er den ond. Haha, onde høns. Nej, vores høne er ikke ond. Det er den ikke. Det skal du ikke sige om vores. Er det ikke borgmesteren? Hvor kan vi ikke se, hvem du er? Jo, landsbyens borgmester. Yeah. Og så danser vi lige for den. Woo! Og vi går nok sulten. Yips. Ja, vi kan godt lide at danse. Det kunne hønen godt lide. Ej, den er så fin med den hue der. Hej, borgmester. Romantikfestival. Nope, sir. Det er sådan en busk midt i det hele. Halløjse. Dejligt med dig. Åbenhjertig hønsehæret. Snak. Tanoba. Dror. Lassar. Kassie. Halløj. Jeg har lige flyttet til. Det er lidt mærkeligt med den der kampdag her. Det har jeg ikke særlig meget lyst til. Prøv lige vent. Kim lukker snart. Nogle folk forsøger at bestikke mig på Finkebøl overdrevs dyrskue, men til dem siger jeg, lad være, medmindre du kan tilbyde mig noget godt. Jeg spørger naturligvis. Det håber jeg. Hej Kim. Prodomprisen. Hvad skal vi spørge? Hvad hun arbejder med? Subau. Gav nem jeg vil tage. Jeg er ikke færdig med at snakke. Nu er vi færdig. Så går vi hen. Ej, hun går bare helt stolt afsted. Ej, min computer hakker lidt her ved næsten skru. Den har det lidt hårdt. Hvad? Nej. Ej, Kim. Hvad så herovre? Hvad, Agnes? Jeg har lyst til at kalde hende Agnes Krølletop. Agnes Krølleballe. Skal vi præsentere selv? Nej, så går hun ud af butikken. Hvorfor kan vi ikke bruge om prisen? Hun er for flov. Du er da ikke flov. Nå. Kan du ikke lade være med at være flov? Ej, prøv at se alle de høner, der er herovre. Hun kan lige gå lidt rundt, mens vi lige kigger. Ej, prøv at se. Hun kigger også på vores fine høne. Den er virkelig også flot. Hvorfor står den op? De andre sidder ned. De andre sover. Alle har hvide høns med. Jeg skulle have taget den brune med. Eller den sorte hane. Hej med jer to.
Skal se, er der nogen, der har lagt æg? Hvad er det for det? Den ser helt blå ud. Og det er bare, det er bare almindelig æg. Hvad er det her? Orange æg. Er der flere? Nej. Det er der ikke. Nå, nu kigger hun, hun kigger på hønsene. Åh, den kan hun ikke lide. Hun kan ikke lide den høne. Nej. Den anden høne er altså også. Den høne helt henne er altså også meget pænere. Hun virker lidt træt, hende på mesteren. Nå, hvad laver du? Spis beef Wellington. Har du været henne og købe mad? Oh, hvor gik borgmesteren hen? Hvor gik borgmesteren hen? Hvad er der herovre? Vi skal give vores søn en god pris. Camilla, hun er alt for travlt. Hun var også virkelig sulten. Så jeg kan egentlig godt forstå hende. Det ser ud som om det var godt. Hvis det er noget, så kan vi være med på romantikfestivalen. Nej, vi er lige ved at få vores høne vurderet. Har vi egentlig i gang med noget her? Lever en charmerende svamp og en grøn svamp. Vi har en charmerende svamp. Men vi har ikke nogen grøn svamp. Er vi færdige med at være flow? Stop! De lukker klokken 19. Kan vi nå det? Nej. Selv genstande. 10% profit. Kom nu, Camilla. Skynd dig. Kim, du må ikke lukke. Kim. Vi nåede det. Godt. Jeg tænker, nu når vi alligevel ikke har de grønne svampe, så vil vi lige så godt sælge alle de her charmerende. Og så sælger jeg dem her. Og så får vi 35. Yes. Ja, det var rigtig vildt. Pas på i nærheden af denne høne. Jeg tror, jeg har trådt i noget uhumsk. Hov, hvad siger du? Stop. Hvad siger du om vores høne? Kan du snakke pænt om vores høne? Gå herhen. Hun er ved at vurdere vores høne, Camilla. Rolig. Vi behøver ikke skynde os sådan med. Ej, de kigger alle sammen på vores høne. Der skal ikke noget herovre. Camilla er gaveven med Kim i dag. Hun vil med glæde tilbyde Camilla en tjeneste for at være med i landsbyfællesskabet. Skal man have lyst til at fortsætte trænge med gavevenner, skal hun at finde en beboer i hønsehavet og tilbyde vedkommende en finkebølgave. Det er single-aften. Er der nogen her, skal vi give Rahul en finkebølgave? Har vi råd til at give en finkebølgave? Venlig præsentation. Hun nikker til vores høne, ser det ud til. Jeg tror godt, hun kan lide vores høne. Kan hun give Camilla en gave? Det er, hun er bedre og klarer bedre, at vi prøver om prisen med hende. Giv gave. Nej, det må hedde det der. Finkebølgave. Giv en finkebølgave. Hvor er vi den fra? Hvad vi kan nå at spise den? Må vi få vores maleri? Hvis hun ikke går for langt væk. Der er lige ikke nogen, der har købt den. Hun smutter. Kim, hvor går du hen? Jeg prøver at se, om jeg kan finde... jeg kan se dig. Du kommer igen. Vil du ikke have en finkebølgave? Fæsse! Kunne du tænke dig den? Ui. Er du ikke glad for den? Jeg brugte virkelig... Ja, hun blev glad for vores dårlige kvalitetsmaleri-billede. Hvornår slutter den her festival egentlig?
Nej, det var romantikfestivalen. Hvor går du hen? Du siger farvel. Snak med Ove. Det lyder hyggeligt. 21.30. Det er lige om lidt. Så må vi snart få at vide, hvem der har vundet. Så sol! Der er en hund, der gør her vind. Skal vi strikke lidt? Strik tøj. Kan vi strikke nogle huer, vi kan sælge? Det er heller ikke så dyr. Nu vil jeg tage en grøn. Vi har fundet ud af, at Camilla godt kan lide grøn. Ellers er det bare mig, der kan lide grøn. Vi sætter os herover for os selv. Og strikker lidt. Det kunne man jo også. Det er da meget hyggeligt at sidde her og strække. Så tænker jeg, når det er, at vi har fundet ud af, om vi har vundet eller ej, som vi nok gør lige om lidt, så skal vi hjem og have passet haven. Festivalen slutter om en time. Nå. Sørg for at vende tilbage, når festivalen tilbage. Det må vi lige se. Nu er det jo ikke, at vi har så mange andre ting end planter og høns. Vi kunne ikke forhandle med købmanden, så vi har ikke... Jo, det kunne være godt. Vi fik stadigvæk 10%. Men vi har ikke købt noget. Så vi skal hjem og have passet haven. Vi skal have vandet, og vi skal have købt nogle kæmpe afgrøder. Og så mener jeg, at det er gratis at have en sø. Lave en sø. Så det tænker jeg, at vi skal have lavet en lille sø, som vi kan fiske i. Fordi nu har vi jo fundet lidt forskellige fisk. Så burde vi kunne fylde søen op med dem. Skal vi lige se. Det er stadigvæk i gang derude. Men det er så også en time. Så vi strikker bare lige løs, så vi kan sælge det på Plopsy. Hvordan går det egentlig med denne her? Og på Shein, 7 timer. Den kan vi nok godt spise, når vi kommer hjem. Vi er slet ikke sultne. Der er jo ikke noget køleskab at putte det. Du er træt. Aha. Vi vil gerne vide mere om klubber. Nå jo, vi er med i en klub. Vi er med i den her klub, hvor der er, at man gerne vil lave mad. Men håber lidt, at de inviterer os, fordi man kan ikke lave mad ved os. Så, nu er der gået en time. Er det ved at være slut? Det er fedt, vi lige kan holde øje med det her. Nu forsvandt den høne. Skal man hente hønen? Har vi mistet hønen? Nogen siger, at hønen har hakket dem. Det er ikke vores. Pause! Nej, det behøves vi ikke. Vi sidder og strikker. Konkurrenceresultat fra Finkebøl Overdrevsdyrsku. Hønen tilmeldte kiksede sit kluk og tabte. Og du får denne trøsterpræmie for din deltagelse. Du finder dit bidrag i husholdningen og Simmerens inventarliste. Sørg for at forberede dig til næste uges Finkebøl Overdrevsdyrsku. Fik vi hønen igen. Vi har fået den her. Sløjfe for deltagelse. Du tænker på os. Siger vi farvel til hende, eller? So. Lad os kende. So. Du sidder og snakker med os. Nem gødning. Og vores hue. Hvor er vores høne? Jeg håber, den er i husholdningen til inventarliste. Jeg håber ikke, vi har mistet vores høne. Ikke mere strik, så hun keder sig over strik. Men hun er glad for at gennemføre det. Nå, lad os komme hjem. Vi tager bare selv hjem. Det er okay. Så, prøv at se vores grund. Der kommer mere og mere på. Og nu når det ligger her forrest, så ser den næsten fyldt ud. Eller ikke. Nå, bekræft. Vi skal hjem og have kigget på vores have. Vi skal have vandet lidt. Og vi skal have nogle kæmpe afgrøder. Og vi skal have plantet kæmpe. Nej, stop. Tyv med busket hale. En rev lusker rundt i nærheden af dit hjem.
Skynd dig at skjule din hænd, så du er lige der. Det er Mugge igen. Væk med dig, Mugge. Vi gider ikke have dig her. Farvel. Gå væk med dig. Sådan væk. Nå, inden du kan komme hen og sove, så skal vi lige have købt frø til kæmpeafgrøder. Vi har tre. Jeg tænker, lad være med at bruge alle pengene på afgrøder, når vi kun har tre steder blandt det. Jeg tænker, vi skal have nogle græskar. Vi skal have noget hovedsalat. Og vi skal have vi køber nogle auberginer. 45. Se, jeg har ikke råd til særlig meget. Plant kæmpeafgrøder. Planter vi alle tre ting. Sådan der. Mangler vores høns. Vi skal have vores, hvide høne. Er den her? Det var den. Godt. Værsgo. Nu er du tilbage igen. Nej, hvor er den fin. Med den hue der. Hvor er den fin. Vi kan lige ud. Vi skal huske at vande. Halløj. Det var, at vi lige skal strø foder ud. Lidt mere foder. Yes. Godt. Vi planter lige lidt her. Og fløjter lidt imens. Fantastisk. Du er træt. Du skal nok få lov til at sove bagefter. Så kan det være, at når vi gør rent i hønsehuset, at vi kan smide det derover. Og så kan vi dykke efter spændende ting og sager. Godt. Skal vi lige se, om vi kan lave en sø? Ej, hvor står ellers fint lige der, hva'? Og vaner. Sø. Nu når vi har simpelthen så meget plads her. På den her grund. Skal vi ikke lave en sø her? Grave. Og igen, så er jeg ikke så god til det der med terræn, men altså, vi prøver. Så, jeg tror ikke, det er fint. Ser det ikke lidt voldsomt ud? Ja, det ser lidt bedre ud, eller hvad? Det er måske bedre lige, der ikke er kendt. Ja. Og skal vi have skal vi have det her? Når man lige zoomer ud, så er det faktisk en lidt stor sø. Men det er fint. Genstand. Vi kan ikke købe så mange genstande. Den koster kun 20. Sådan der. Så kan vi fiske. Skal vi kaste sådan en her, så vi kan. Er det ikke skildpadder, der er på den? Og denne her kan der. Ja, der kan man få en frø på. Man må næsten ikke se den. Hvad herovre? Der kan ikke komme frø på dem her. Eller hvad? Er det ikke fint? Hvad er det her? Springvand, det har vi. Vi kan få dammeffekter. De koster også noget. Landlig fisk. Det var sjovt, hvis vi lige kan se, at der er noget fisk. Det vil have ildfluer. Myg. Guldsmed. Guldsmed er så flotte. Dem har vi. Så tror jeg også, det er din, fordi så mange penge har vi altså heller ikke. Jeg går lidt amok nogle gange. Og vi skal huske at blive venner med fuglene. De sover nu. Se, hvor fint. Så skal vi jo fylde søen med fisk. Fyld dam med fisk. Abbor. Den der ikke udtale. Elritse. Jeg ved heller ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Og laks. Fedt. Skal vi så ikke hænge den her op herinde? Jeg hænger den op her over toilettet. Vores trøstepræmie. Så kan vi sætte til salg på Plopsi. 4 timer. Skal vi ikke spise den, inden den bliver for dårlig? Vi kan gå på toilettet. Spis. Og så tror jeg også, vi skal til at sove. Sov.
Skal vi ikke sælge den der cykel? Fordi vi har jo den lyserøde. Vi har ikke brug for så mange cykler. Det gør vi. Sådan der. Fedt, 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 fedt. Alle de ting, vi har fået ordnet her. Jeg strøger lige lidt mere mad. Oh, det lugter. Det kan godt være, at inden vi sover, at vi skal... Hov. Jeg tror, vi skal... Kan man ikke kende vand herovre i søen? Samle vand. Fordi det har vi jo ikke særlig meget af. Hvorfor er der kryds over? Så kan vi vaske hurtigt hænder igen. Og børste hurtigt tænder. Hurtigt hænder. Så kan vi ikke mere. Fordi at vi skal nok have et bad næste gang, så går det lidt hurtigere, når man skal have børstet. Måske. Jeg har en idé. Jeg tænker. Hvad koster den her? 180. Vi kan sælge den til 180. I pakke med naturen. Vi har en bruser. Badebredning. Hygiejne 3. Hygiejne 5. 375. 335. Oh, der er også den der. 300. Ej, vi har lige nøjagtigt ikke råd. Der er noget andet, vi kan sælge for at få råd til det. Jeg synes jeg faktisk ikke, der er. Jeg synes faktisk ikke, der er noget. Hvad vi har. Skal vi sælge nogle af de her. Ej, kun 8. Men jeg tror det er nok. Nu gør vi det. Vi gør det. Vi har råd. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig, at den var over i siden. Hvis vi gjorde sådan her. Og sådan der. Så kan vi tage et bad. Ej, hvor fedt. Tag hurtigt og lunken brusebad. Jeps. Fedt, fedt, fedt. Så henter vi lige noget vand. Så kan vi nemlig få et bad. Ja, jeg ved godt, du er træt. Du er rigtig, rigtig træt. Spis lidt mad. Selvom det ikke er det, du har mest behov for. Men vi udnytter, at vi har mad. Fordi det er et sjældent syn, at vi har mad. Ej, prøv lige at se, hvor hyggeligt det ser ud. Og hønsene er også ude. Så skal vi lige se. Ej, prøv at se. Det ser så godt ud. Bortset fra, at det lugter lidt fra hende, men ellers så... men maden er god. Det er det, der er vigtigst. Mm-hmm. Det er vigtigst, at maden er god. Vi nyder det, selvom vi ikke har behov for det. Lige nu. Vi står i vandet. Du får våde bukser. Og sko. Jamen, jeg har sagt, du gerne må gå i bad. Ind i dit nye bad. Skal vi give dig noget ro til at gå i bad? Så kigger vi på din lille farm her. Hvordan er det? Nå, det er fordi, du er træt og beskidt. Meget utilpas. Men du bliver ren nu. Det tager bare lidt tid, men du bliver ren nu. Så kan man få lidt fred inde i hendes lille hus. Hvor er det hyggeligt. Det kunne være, du skulle tage noget mere tøj på. Det er lidt koldt udenfor. Skal vi se. Stem om nabol. Plan til handlinger. Så sover vi her. Hvis man kigger her, så ligner det bare, at det er herinde, hun sover. Ikke heromme bagved i teltet. Men ej, hvor er det hyggeligt her, hva'? Det er mega hyggeligt. Nej, Nyrna. Vi sover. Vi har brug for en sove. Hvorfor? Hvorfor tog vi ikke et længere bad? Havde vi ikke mere vand?
Hvorfor tog vi ikke et længere bad? Det forstår jeg ikke lige, hvorfor vi ikke gjorde. Vores afgrøder. Men de er blevet vandet? Vi har den her med den grønne haver. Det vil vi gerne. Nu har den flest. Jeg vil gerne have den her med grønne haver. Så tænker jeg, at vi stopper her. Nu går Camilla ind i bad. Så håber jeg, at hun bliver dejligt ren den her gang. Så hun ikke bliver utilpasset over det. Og se vores koplante. Vi skal lige ned, så vi kan se den. Nej, se. Det er utroligt, at jeg har spillet Sims flere gange, men der er nogle ting, man bare ikke sådan gør. Det er fedt at prøve noget andet, men jeg tænker, vi stopper nu. Jeg tænker lige, at jeg sætter hende lige til at gå i bad igen, fordi hun er stadigvæk ikke helt ren. Tag et hurtigt lunkenbad. Så må hun have noget vand bagefter. Men jeg tænker, vi stopper nu, og så ses vi i næste afsnit. Hej hej!